Mit navn er Maria Karm, og jeg har siden jeg var ganske lille været fascineret af og elsket natur og videnskab. Og derfor besluttede jeg mig for som 6-årig at blive biolog, og det blev jeg. Et fantastisk studie, der blandt andet bragte mig til Bror Felte på sommerkursus. Noget af det, jeg elskede ved biologistudiet, som senere gik lidt tabt i arbejdslivet, var denne evige fascination, begejstring og undren, lysten til at lære mere. Det fik jeg alt sammen igen, efter det 2-årige ophold, min familie og jeg lige har haft i USA, hvor vi boede i Seattle. Jeg arbejdede for University of Washington og var med i en masse forskellige forskningsprojekter, både som frivillig og senere som lønnet. Jeg var blandt andet på en masse feltture, hvor vi lavede indsamlinger af dyr og organismer, mest i ferskvand og brakvandsmiljøer. Vi er også passionerede outdoor-mennesker og har været på utallige campingture og hikes rundt om i Washington State. Her blev jeg bekendt med amerikanernes fantastiske formidlingsevne og evne til at gøre naturen tilgængelig og interessant for alle. Jeg var derfor utrolig begejstret, da jeg slog det her opslag, og endnu mere begejstret, da jeg læste om hele projektet. At skabe interesse, indlevelse og forståelse af natur og videnskab hos børn er helt fantastisk, og at kunne gøre det i de perfekte omgivelser vil være en drøm. Jeg elsker at se min nu 4 år gamle søn rode rundt udenfor, og med glæde vise mig biller og edderkopper, han har fundet, eller se ham fange hans første fisk, eller høre ham fortælle om, at månen lyser, fordi solen skinner på den, og at han elsker asteroider. At videregive denne lyst til at færdes i naturen, og glæde og begejstring for videnskaben til kommende generationer, er fantastisk og vil være fantastisk at være med til, og utrolig vigtigt. Det kan godt være, at astronomi ikke er der, jeg har min største grundviden, men det er noget, jeg både kan og har lyst til at lære mere om. Det, jeg ved noget om, det er ferskvandsøkologi, bestemmelse af insekter og vandlevende organismer. Jeg ved også noget om svampe og planter, specielt de spiselige, der elsker at gå ud og samle en kæmpe bunke ukrudt og tilberede et velsmagende måltid af det. And since we just returned after 2 years in the States, my basic communication level in English is pretty good, so I would be able to do courses and classes and tours in English as well. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at være en del af det her fantastiske Bror Felte-projekt. Jeg vil hver dag tage al min viden, begejstring, kreativitet og åbenhed med og lægge alle kræfter i. Tusind tak for jeres tid, og jeg håber meget at høre fra jer.